Ragnar er 12 år gammel og spiller i sit eget punkband hjemme på Færøerne. Nu er han igen rejst hele vejen til Danmark for at se, om han kan komme et skridt nærmere førstepræmien og den 250.000 kroner. Og han har allerede en klar plan med pengene. Jeg har nok at tænke sådan noget, og så skal jeg give dem til folk, der ikke har. Og så de har mere brug for det, end jeg. Og så skal jeg købe mig en guitar eller sådan noget til. Hej alle sammen. Hej. Hej, det godt? Ja. Jeg elsker børn, der optræder. Det er så skønt, når børn kan noget. Og nu sidder jeg her og kigger på jer, og I kan alle sammen noget, og I har alle sammen noget at byde på. Ragnar, det var virkelig fedt. Du har poppotentiale, du har stjernepotentiale. Vores klassiske børn. Der var overraskelsesmoment med jer, fordi der var både skuespil, I spillede klassisk, og I var bare underholdende. Og drengen, Christian og Emil. Jeres stemmer er jo guddommelige. Men spørgsmålet er jo, står vi her og kigger på nogen, som kan vinde Talent 2008? Har I noget mere at byde på? Ragnar, føler du kan vinde Talent 2008? Ja, det gør jeg. Føler du fortjener at vinde det? Det gør jeg. Synes du skulle have en plads i semifinalerne? Det gør jeg. Så siger vi ja tak til dig. Tusind tak. Tusind tak. De dejlige klassiske børn. Fortjener I at være i finalerne for Talent 2008? Ja. Og fortjener I at være med i semifinalerne? Ja. Så får I et ja. Nå, Christian og Emil. Føler I, at I fortjener en finaleplads? Ja. Føler I, at I skal være med i semifinalerne? Ja. Så siger vi... Ja. Vi ses til semifinalerne. Ja. Og vi har meget at glæde os til. Peter for helvede. Vent dig dog om.